Vi er samlet her i Hellevad ved Hellevad Idrætsforening i dag for at indvie vores nye anlæg, som vi har haft fornøjelsen af at lave sammen med nogle entusiastiske borgere i byen, som har rejst midler og som har fået et rigtig godt anlæg ud af det. I løbet af de sidste par år, der har vi haft MaxPlay ude nogle gange. Vi har både haft dem ude og levere en ny svævebane, vi har fået en ny parkoursbane, og her til sidst har vi fået den her mega store og flotte multibane med det her store legeområde. Her i Hellevad har vi leveret en multibane på 20 x 40 meter, hvor der er plads til alle slags udfoldelse. Og så har vi lavet et fantastisk legeområde ved siden af, hvor der er trampoliner og løbebane og almindelig plads til fri leg. Grunden til, at vi valgte MaxPlay var blandt andet det gode samarbejde, men også fordi, at vi virkelig følte, at vi fik den bane, vi virkelig ønskede os med det æstetiske udtryk til en god pris. Og det har været en rigtig god proces, hvor vi sammen med kunden har haft et formidabelt samarbejde om både udførslen og planlægningen. Vores samarbejde med MaxPlay har været super godt, og vi har haft en super god dialog igennem alle vores forløb. Vi fik et super skarpt tilbud fra dem, hvorfor at det er dem, der har leveret det her til os. Og samarbejdet har været så godt, at det er dem, vi er gået videre med, og derfor er det også dem, der har leveret den her nye multibane til os. Og som altid så glæder det os, når vi kan se, at børnene bruger det og nyder det. Det er derfor, vi arbejder, og det er det, vi ser frem til.